Mit navn er Stine Henkel, der er Alvén. Og til dagligt der driver jeg Perks Tehandlen sammen med min bror Christian Henkeldej. Butikken har jo stået relativt intakt siden 1835, men der er selvfølgelig sket en hel del undervejs. Så selvfølgelig holder vi jo fast i de gamle dyder, som de dæmmer deres i forretningen. Vi siger goddag til kunden, vi siger farvel til kunden. Vi bliver nødt til som en gammel institution at holde fast i de her sjove gamle taleformer. Selve produktet er jo stadig vores core business. Så bliver man selvfølgelig nødt til at tilføre konceptet noget nyt. Og det bruger vi en masse krudt på i hverdagen. Og man kan sige, at konkurrencen i dag på te-markedet er også blevet så tilpas meget større, at vi bliver også nødt til at skille os ud i forhold til at lave nogle attraktive dåser, smukke indpakninger, designe noget, som vi tror på, at vores te-klientel synes kunne være spændende at købe med hjem. I dag kan man komme op på første sal, man kan komme op og drikke te. Vi har mulighed for op i te-salonen og kan man sige nørde yderligere omkring teen. Så på den måde kommer vi mere rundt i det her te-univers, som vi så gerne vil kan man sige, fortælle videre til vores kunder. Folk nyder at komme ind og få kan man sige, noget spidskompetence i en detailforretning, hvor man rent faktisk ved, hvad det er, man har mellem fingrene. Så vi sætter en kæmpe stor ære i, at vores personale er virkelig godt klædt på til at vide, hvad det er, de står med. Fordi vores kunder forventer, at når de kommer ind til os, så ved de også rent faktisk forskel på de 10 forskellige first-first-dealinger, vi har taget hjem. Det at arbejde sammen med sin bror er faktisk ret unikt. Vi synes, det er sjovt, det vi laver, og jeg tror, der er mange kan man sige, virksomheder, hvor man godt kan føle sig lidt alene på posten som erhvervsdrivende. Men det, at man har hinanden, det gør også, at man står stærkere og virker ikke helt så skrøbelig. Vi har haft et mangeårigt samarbejde med Grant Thornton, som går i generationer. Helt tilbage til mine bedsteforældre, og det er familiært, hvis man kan sige det om sin revisor på den måde, at de kan komme forbi og på en kop te og høre, hvordan det går og hvordan driften er i forretningen. Og de hjælper os også rent faktisk med sparring omkring forretningen og forretningsudvikling, og det nyder vi utrolig godt af. Vi lever efter et motto, der hedder, at man skal forandre for at bevare, for at tilføre forretningen noget nyt. I nær fremtid glæder vi os rigtig meget til, at vi kan måske få åbnet en butik op i Stockholm. Og så håber vi på, at vi meget snart må få lov at åbne vores butik ud i lufthavnen. Den har været lukket på grund af corona i adskillige måneder. Så vi glæder os til at få lov at åbne op derude igen, så vi igen har den her forretning, som er et vindue til verden.